Hej, Rikitza her, tandlæge. Jeg kommer til at fortælle dig lidt om, hvordan en tand er bygget op i dag. Fordi jeg oplever, at der er rigtig mange patienter, der ikke rigtig sådan har styr på, hvad består en tand af, og hvorfor er det egentlig, at jeres tandlæge er så, og tandplejer for den sags skyld, går så meget op i, at man skal passe på den. Så jeg tænker, at sådan lidt grundlæggende viden om, hvordan en tand er bygget op, kunne være interessant. Så jeg tegner en kindtand her på tavlen, og så gennemgår vi det. Så lad os se, om vi kan få lavet noget, der bare tilnærmelsesvis ligner en tand her. Se. Tanden sidder i noget tandkød og i noget knogle, men vi tegner et tandkød, der kommer her, og herindunder, der er der selvfølgelig noget knogle af. Tanden sidder ikke direkte i knoglen. Den sidder fast i sådan et lille fibernet, så der er en masse små fibre, der går rundt her og holder den på plads i knoglevævet. Og det er lidt ligesom en trampolin, så når vi tykker, så giver den efter. Så kan den sådan bounce. Og det er en god ting, fordi vi kan tykke meget forskelligt, og det er rart, at den giver efter, så der ikke er noget andet, der knækker, når vi bruger den. Det vi kan se på tanden i munden, det er overfladen. Og hvis vi har taget et tværsnit af en tand her, så er det emaljen, vi ser. Og emaljen, det er ligesom en kuppel på en katedral. Så den omkranser hele tanden, forside, bagside, top og hele vejen rundt. Og det er mega stærkt emalje. Det er det stærkeste væv, du har i kroppen. Der er ikke noget liv i det. Det er stærkt, det er sprødt, og det er meget modstandsdygtigt. Men ikke så modstandsdygtigt, når det kommer til syre og slid og selvfølgelig også huller. Men der kan ske rigtig meget med vores emalje. Og den kan ikke gendanne, jo det kan den godt, i tidlige stadier kan vi godt gendanne lidt ny styrke, men når den først er væk, så er den væk. Og det er derfor, tandlægen går så meget op i, at du skal passe på den. Og passe på den betyder at holde den ren. Inden under emaljen, der kan vi starte inderst inde i tanden, fordi der er jo en nerve i en tand. Og nerven, den er inde i et hulrum. Og inde i hulrummet er der en nerve selvfølgelig, men der er også nogle blodkar, der løber ind og ud. Og de løber ind og ud hernede på rodspidsen. Så nu tegner jeg lige et rødt hulrum her, som skal forestille det her hulrum, hvor vi har nervevæv og blodkar og det her tandens liv er inden selve det, der giver tanden liv, kan man sige. Og I har jo enten selv prøvet at få en rødbehandling, eller hørt om rødbehandlinger, og rødbehandling, det foregår herinde i det røde rum. Og det er det, vi helst skal undgå ved at passe på vores emalje. Men det kan vi komme til i en anden video. Imellem nerverummet eller hulrummet i tanden og emaljen, der er tandbenet. Så det vil sige, det er alt det her inde imellem her. Og inde imellem her, der tandbenet, det er et mere blødt væv. Det er mere eftergiveligt. Og det er faktisk også i live, kan man sige. Fordi inde i tandbenet, der er der en masse små kanaler, der ligesom stråler og har retning ud mod overfladen. Og i de kanaler, der løber der nogle små nerveender ud, kan man sige. Og der er også noget væske. Og det er derfor, man nogle gange kan få ondt i en tand, hvis man brækker noget af den af, eller får et hul, eller tandlægen borer ind en bedøvelse, eller bedøvelsen ikke virker, så er det fordi tandbenet kan være modtagelig for en reaktion over for kulde og varme og berøring osv. Bakterier. Så længe din emalje er intakt, så er det herinde i tanden beskyttet. Og emaljen kan beskades af, som jeg sagde før, slid, fordi vi
skærer tænder, vi presser tænder. Når vi skærer tænder, så slider vi emalje af heroppe nogle steder. Når vi presser tænder, kan vi komme til at revne tænder. Det kan vi også, hvis vi skærer tænder. Når vi har for meget syre, så vasker vi simpelthen overfladen væk. Og når vi kommer igennem emaljen, så svækkes tanden markant. Så derfor er det vigtigt at holde sin emalje intakt. Og give din tandlæge og din tandplejer hjælp dig med at få noget indblik i, hvordan lige netop du skal gøre det. Vi kommer ind på skaderne, hvordan de opstår, og hvad vi kan gøre, osv. For stadigvæk at passe på nerven, fordi det er faktisk det hele handler om, kan man sige, for at få tænder, der lever, sidder i munden længe og sunde, osv. Det var alt for nu. Jeg holder af dine tænder. Pas godt på dig selv derude, og børst dem.